Mit navn det er René, og jeg er en del af udviklingsholdet på Epic Armory. Jeg skal gennemgå ham her, Necromancer, den onde troldmand, der animerer de døde, som vi har i vores nye 2014-katalog. Hvis vi kigger på ham, så kan vi se, at han har en turban på. Det er en, som vi har lavet til photoshooten, men fordi vi synes, den er så sej, så har vi faktisk besluttet os for at sætte den i produktion. Vi ved ikke, om den kommer i 2014, eller om det bliver en 2015-ting eller senere. Det må vi se tiden an. Udover det, så har han Undead Medium Deal på, som består af skuldre og armbeskyttere. Han har en basic shirt på i sort. Så har han det romerske bælte og en rund taske og den, der hedder Merchant Suede Bag. Udover det, så bagved har han en scroll holder, hvor at troldmænd selvfølgelig har brug for at have sine formularer og alle sine digedar og ting, de skriver og remedier osv. Hvis vi kigger på ham hernede, så kan vi se noget rigtig sejt. Det er vores kastekranier, som der er lavet lidt ekstra detaljer med. Der er puttet nogle perler i øjnene, og dermed får han sammen med afhuggede fingre og sådan nogle forskellige ting, sådan et udtryk af, at han er sådan en, der roder lidt med ting og gør noget ved de døde. Han har en serpent dagger, som er sådan lidt en offeragtig kniv, og så har han afhugget fingre og kastekranier, som så hænger ved livet. Udover det, så har han vores traveler's boots på, som også passer godt ind i karakteren. Og så har han et basic skirt, som er sådan et helt basic sort beklædning til underlivet. Og så topper han selvfølgelig sin karakter af med at have Staff of the Archmage, som er sådan en karakter, sådan en rigtig flot, fed stav, som vi havde helt tilbage fra 2008, da vi startede med at sende Epic Armory stof på gaden.